Bobo gider ikke gå i bad. Bobo er hjemme på sit værelse. Hans mor siger, at der er noget, der lugter. Puha, det lugter. Bobo kan ikke lugte noget. Tror du ikke, du skal i bad, Bobo? Nej, det tror jeg ikke. Jeg prøver lige igen. Jeg synes, du skal gå i bad. Jamen, det synes jeg ikke. Jeg lugter fint. Bobos søster Bibi kommer ind. Hun vil vide, hvad der sker. Bobo skal i bad, men han vil ikke. Hvorfor vil han ikke det? Det er da så rart at være i bad. Jeg vil gerne i bad, mor. Meget gerne. Men jeg var i bad i går, så jeg er jo helt ren. Helt ren og totalt træls, tænker Bobo. Men vil du gerne have, jeg går i bad igen, mor? For det kan jeg godt. Sagtens. Jeg elsker at bade. Bobo vil gerne have, at Bibi går i bad igen, tager til månen eller går ud og leger på vejen, for så er hun derude af syne for ham. Kan du ikke bare smutte? Bobo sender lidt øjne til Bibi, men hun ser det ikke, for hun kigger bare på mor og ser artig ud. Jeg gider ikke al den badning, tænker Bobo, og løber ned ad trappen. Men når man er sur og skal skynde sig, så sker der sommetider uheld. Og det gør der også nu. Så Bobo falder. Stakkels Bobo. Selvom han lugter lidt, er det synd for ham. Au, nu er Bobo helt slået ud. Måske min fod faldet af. Jeg tør ikke kigge. Nej, nu bliver jeg Bobo fodløs. Men så skal jeg i hvert fald ikke i bad lige nu. Bobos mor kommer ned til ham. Lille Bobo, det er synd for dig, du faldt, men nu skal du i bad. Bobo humper op ad trappen og ind i bad. Øv. Skal jeg bruge sæbe? Bobo hader sæbe. Den her sæbe er Bibis bedste sæbe. Den dufter af blomster og slik. Ja, du skal bruge sæbe. Mor er træls, synes Bobo. Mor tænker kun på sæbe og andre dumme ting. Men når man er mor, kan man bestemme, og det kan mor godt lide. Man skal gøre, hvad moren bestemmer. Det siger mor i hvert fald. Så Bobo bader, og det er træls at gå i bad. Men når man først er i bad, så er det endnu mere træls, når man skal ud af badet. Først var det træls at komme i, nu er det træls at komme op. Jeg lå lige så godt. Jeg mangler noget varm vind, der lige kunne blæse mig tør. Det ville være smart. Efter badet kommer Bobo ud helt ren. Super ren. Nøj, hvor dufter du godt. Man kan slet ikke lugte, det er dig. Bobo rækker tunge af Bibi. Hun skulle bare vide, at han har brugt alt hendes bedste sæbe i badet. Dumme søster. Nu dufter Bobo af roser og slik, og der kan gå et par dage, før han skal i bad igen. Jeg vil da gerne i bad. Bobo glæder sig til, at han bliver voksen og ikke skal i bad eller vaske hår. Så kan han stinke alt det, han vil. Aldrig gå i bad. Jeg går aldrig i bad. Livet er fedt. Mor glæder sig til, at Bobo bliver voksen og selv kan lugte, når han ikke dufter så godt. Det bliver skønt, når hans næse begynder at virke. Jeg glæder mig bare til, jeg skal i bad igen næste gang.